Velkommen til en live-video her fra Hundested, hvor jeg er så heldig, at jeg har simpelthen Frederikke Strand med. Ja. Velkommen, Frederikke. Tusind tak, Pernille. Og vi skal tale om noget, som vi alle sammen kender til, og det er et såret hjerte. Ja. Det er noget, der gør ondt. Det er noget, der virkelig er smertefuldt. Det er det. Og jeg tror, at hvad enten man kan ikke sætte noget, som jeg synes er meget interessant omkring sårede hjerter, det er, at man kan ikke snakke om, hvornår det er slemt, om det er mere eller mindre slemt, fordi at det kan gøre lige så fuldstændig afsindigt vanvittigt ondt, om man er 15, 12, 13, 14, 15, 16 år, eller om man er i 30'erne, eller i 40'erne, 50'erne, 60'erne, og 70'erne og 80'erne. Så der er ikke nogen, man kan ikke lægge det ind i en eller anden kategori. Jeg kan huske, jeg kørte med en ambulance på hospitalet her for nylig, ikke mig selv, men med en, jeg kender. Og så siger de til en, hvor ligger smertegrænsen henne, sagde det så til vedkommende. Er det mellem 1 og 10, hvor ligger det henne? Ja. Altså, det føles jo altid som en 10'er. Præcis. Med et såret hjerte. Ja, det gør det. Hvad fortæller dine erfaringer dig, når folk kommer til dig med et såret hjerte? Jamen, man kan sige, mange gange så handler det jo om, at vi sidder lidt fast i nogle ting. Ja. At vi holder fast på de sårede ting, kan man sige. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi erkender de følelser, vi har, og ikke bare pakker dem op i rygsækken og snurrer til, fordi så sker der nogle andre ting, og det er, at vi så ikke kan være klar til et nyt forhold, for eksempel. Det er jo det, man kan være tilbøjelig til, måske når man når en vis alder, fordi at jeg kan huske, da jeg var såret i kærlighed, da jeg var 13 år første gang, der lå jeg på min seng, og så hørte jeg, oh man, you came without taking. Ja. Giving eller et eller andet, Ja. det er også ligegyldigt. Men, Ja. men så græd jeg jo, og jeg græd, og jeg græd, og jeg græd, og jeg troede, at mit liv skulle ødelægges for altid. Og så når man bliver lidt ældre, så tænker man, okay, det kan man godt være tilbøjelig til at tænke. Og det er det, du siger, kan være en faldgruppe. Ja. Så kan man godt være tilbøjelig til at tænke, altså nu videre med mig, ham gider jeg ikke bruge mere krudt på. Ja. Han var spild af tid. Præcis. Og der går man galt i byen. Ja, altså man kan sige, man skal jo selvfølgelig heller ikke dvæle ved det og blive ved med at være i sorgen, men man skal give sig selv lov til at mærke de følelser, der kommer op, og give sig selv lov til at være ked af det, og frustreret og vred, og alle de her ting, der nu engang følger med i et såret hjerte. Fordi hvis du bare pakker dem væk, så vil de nemlig dukke op på et senere tidspunkt, som vi lige vender tilbage til. Så det her, du gjorde dengang, du var teenager med... Det burde man gøre igen. Jeg burde bare faktisk gøre det. det. Oh man på, og så bare lægge sig ned, og så gennemleve det der, bare tude. Præcis. Giv sig selv lov. Ja. Jeg gik også en gang her, da jeg var voksen, der havde jeg også en rigtig trist affære. Det er ikke fordi, vi skal bruge vores lille program på at tale om det, og mine triste affærer. Men der gik jeg så i seng med en flaske Campari. Okay, ja. Og det fik jeg rigtig ondt i hovedet af, kan man så sige. Men det er jo også en uheldig vej. Ja, og til det vil jeg hvis man fortsætter med det en nat, sker der nok ikke noget ved det. Nej, men en ting, som desværre rigtig mange mennesker jo har tendens til, når det er, at vi er såret og ked af det, det er jo at få at tage udefra ting, kan man sige, som måske at drikke alkohol, eller... Hvis dulme sine ting, sådan, fordi når du får de her ting, om det så er alkohol, og i ekstreme tilfælde, hvor folk måske tager stoffer, eller ryger, eller hvad det nu måtte være, eller spiser en plade chokolade. Eller en plade chokolade, altså der sker jo ikke noget ved en flaske Campari, der sker heller ikke noget ved en Malibu-plade chokolade. Det er jo problemet, hvis det er, at man bliver liggende i den seng med sin Campari og sin Malibu. For det, der sker, når du indtager de her ting, det er jo, at du får endorfiner. Du kommer til at føle dig godt tilpas i den givende periode, når du indtager de her ting. Ja. Men du får jo ikke lov til at mærke efter. Nej. Så man kan sige, den rigtige følelse, der er herinde, den pakker du sammen, fordi at du bruger nogle udefra kommende ting. Og stimulanser. Stimulanser. Og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig skidt, kan man sige. Ikke? Ja. Så, og der er også en anden ting, som mange kvinder faktisk har tendens til at gøre, når det er, at de har et såret hjerte. Det er, at når de kommer lidt ud på den anden side, så er det, de fokuserer rigtig meget på. De lægger al deres kærlighed over på deres børn, på deres veninder, deres familie, hvilket også på sin vis kan være rigtig godt. Men det, der så bare sker, det er, at de ikke åbner op for deres egen kærlighed. De erkender ikke, at de stadig har brug for kærlighed. Og når det er, at vi ikke får kærlighed, vi har brug for, hvad sker der så? Så begynder smerten at gøre ondt ind i. Så man kan i virkeligheden bygge en smerte op, sådan så at det, som man skal være opmærksom på, det ved jeg jo
altså ikke bare fra eget liv, men også fra de ting, som jeg har ligesom studeret og forsket i mennesker gennem årene, det er jo, at jo længere tid man bliver i smerten, jo sværere er det også. Det er ligesom en stresstilstand, så jo længere tid man er i en smertefuld stresstilstand, jo længere tid er det at forlade den igen. Og sådan kan det også være med det sårede hjerte. Så på et eller andet tidspunkt, så hvis vi skal lige lave en lille konklusion, det er vigtigt at starte med at anerkende, at man rent faktisk er rigtig, rigtig, rigtig ked af det, og få grædt godt igennem. Ja, og få mærket efter de følelser, der nu engang er i det. Og talt ud med måske ens nærmeste allierede, ens nærmeste veninder. Min mand, han plejer at sige, at den slags skal mænd snakke med mænd om. Ja. Hvad siger du til det? Ja, det siger jeg, ja. Det giver han faktisk ret i. Ja. Og en lille øvelse, set ud fra mit perspektiv, så handler det om, at mænd og kvinder håndterer det her forskelligt. Ja. Og en lille øvelse, en kvinde faktisk kan gøre, det er at skrive ned, jamen, hvad er det helt præcis, du føler dig frustreret over? Hvad er det, du føler, at hvad er det, der ikke har levet op til dine forventninger? Hvor er det, du er såret henne? Og så ligesom se ud fra, hvad er det, du har manglet i det her, for eksempel. Og bagefter, så skal du så, men først bagefter, når du har skrevet de her ting ned. Så en lang liste. Ja, præcis. Helt præcis. Over alt, hvad der gik galt, præcis, og hvad der manglede. Præcis. Ikke var, ja, fra partnerens side af. Og det du så bagefter skal gøre, det er at kigge indad, og så sige, okay, hvad var det, der gjorde, at jeg var med til, at det her, det ikke fungerede. For lige meget hvad, så er der altid 2 mennesker. Så man også tager et ansvar. Du er nødt til at tage et ansvar. Så 2 sider i en bog. Nu har du din egen lille bog med her. Masser af ting, du har skrevet her. Så man kan sige, man tager jo i virkeligheden sådan 2 sider i sådan en bog her. En side, hvor man skriver ned, hvad man følte, man manglede det forhold, man kom fra, alt hvad der gjorde ondt, og hvorfor det gjorde ondt. Og så tager man en side, hvor man også skriver ned, hvad er min andel i det her? Hvad kunne jeg have gjort bedre? Det er jo smart, fordi aben har det jo med at flytte med. Ja, præcis. Og der er faktisk også en grund til, at vi skal fokusere på først, hvad var det, vi følte, at vi ikke fik fra vores partner, og så bagefter kigge på os selv. Fordi det kvinder har tendens til at gøre rigtig ofte, det er, at de giver sig selv skylden for rigtig mange ting. Rigtig, rigtig mange ting. Hvor en mand har tendens til at give den anden part skylden. Altså kvindens skylden, kan man sige. Og det er jo sådan generelt set for mænd, det er, at de giver skylden til andre frem for at kigge indad i første omgang. Det er deres overlevelse. Præcis, det er deres det er jægerens. Jægeren, han kigger ikke tilbage på den måde der. Han, okay. Så det er sådan en god lille øvelse i hvert fald at lave som kvinde. Ikke? Så har du også et rigtig godt råd i den der proces der, som måske kan være, når man har bevæget sig lidt forbi det der med at få grædt ud til Omandi, og en enkelt nat med Campari i orden, en enkelt nat med Marabou-chokolade i orden, og efter så skal man have lov at mærke sine følelser. Så når man har været der et stykke tid, jeg har jo det der kinesiske ordsprog, at det gør ikke, altså vi kan ikke forhindre, at sorgens fugle flyver over vores ansigter, men vi kan forhindre, at de bygger rede i vort hår. Præcis. Så vi skal videre derfra. Vi laver listerne, vi snakker om før. Vi kigger ind af, vi græder. Vi laver grædelisterne over alt, hvad der kunne være anderledes og bedre hos ham eller hende. Og så tager vi listen over, hvad vi selv kunne have bidraget med. Der bliver vi klogere. Og så har du et rigtig, rigtig godt lille tip til, hvad vi så kan gøre. Og det er, at du siger, at vi kan skrive et brev. Ja, det man kan gøre, det er, at man skriver et fiktivt brev. Lad mig sige det sådan. Hvor vi går det ikke noget, du skal poste? Nej. Det er, hvor vi går igennem vores følelsesregister. Ja. Og de første 3 ting, man skal lægge fokus til ham. på. Nu leger vi, det er en ham, det drejer sig om. Vi leger, at nu sidder jeg og skriver et brev til min ekskæreste, som måske er gået fra mig, eller der er sket et eller andet, så jeg har et såret hjerte. Så det, jeg vil skrive, det er kære, hans navn. Og så vil jeg starte med at skrive ned med, og fortælle, hvorfor det er, jeg er vred. Hvorfor det er, jeg måske har været misundelig over nogle ting, eller hvorfor jeg har været frustreret, eller hvad der har frustreret mig. Og man skal bare give den gas der, og du skal bare give den gas, og så bare skrive alt ned, hvad du overhovedet kan komme i tanke om, omkring de her 3 følelser. Det næste step i brevet er så, at man skriver ned, hvorfor det er, man er trist, om der er noget, man er skuffet over, eller hvad det er, man er blevet såret over i den her proces. Og så kan man så skrive ned i 4. trin, hvorfor det er, man er ked af det, om der er noget, man er flov over, eller om der er noget, man skammer sig over. Og til sidst i det her brev kan man runde af med at tilgive. Ja, jeg tilgiver dig. Ja, præcis. Og det, der så sker i den her proces, når du skriver det her brev, det er, at du kommer ud med alle de negative følelser. Og jeg vil altid anbefale, at man skriver det i hånden, fordi der altid sker noget med dine følelser, når du skriver det ned på et Det er rigtigt. Det er lavet studier omkring.
du arbejder neuralt præcis. på en anden måde. Så når du først er kommet af med dine negative følelser, så er det rigtig fint. Men det, der ofte skal ske, når det er, at du er kommet af med dine negative følelser, det er, at man kan føle, at man sidder med et tomrum. Ja. Så derfor så anbefaler jeg også, at du skriver et fiktivt brev tilbage til dig selv. Så du skriver et svar til dig selv? Du skriver et svar til dig selv fra din kæreste. Ja, det er godt. Ja. Og i det brev, der skriver du simpelthen de ting, som du ville ønske, at din partner havde sagt til dig. Du vil ønske, hvad de havde sagt til dig, ud fra det brev, du havde sendt til dem. For eksempel, at jeg forstår godt, og det var aldrig det er der, hvor man skriver, ja, kære Pernille, jeg har aldrig kendt så dejlig en kvinde som dig. Jeg elsker dig simpelthen af hele mit hjerte, men det kunne bare ikke lige fortsætte som. Og så er det, så man får i virkeligheden, altså det er jo, jeg kan blive helt rørt bare at sige det. Ja. Så man kan få noget af den kærlighed, man har savnet, man kan få noget af den opmærksomhed, man har savnet, man kan få noget af den nærhed og intimitet, man har savnet, ved at komponere det her fiktive brev fra den, der har forladt en, faktisk. Ja. Og derfor så udfylder du det tomrum, som du fik i første omgang, med fordi du fjerner dine negative følelser, med positiv energi i stedet for. Ja. Og nu sidder vi og laver også lidt sjov med det, men man skal altså ikke anerkende eller underkende det her. Det er virkelig, virkelig jeg er effektivt. Helt alvorligt. Ja. Fordi jeg kunne mærke det bare, jeg sagde det der forudsætninger, kunne jeg mærke det. Og vi har jo en tendens til kun at vi har jo i forvejen en tendens til, at vi kun husker, kan man sige, når vi går ud af et forhold, husker vi tit den bitterlige sidste del af relationen, i stedet for at huske forelskelsen, eller meget ofte har vi i hvert fald en tendens til at ligge og rode rundt i den samme suppedags. Man har jo mulighed for at skrive sig ud af den på den her måde. Det har man nemlig. Det har man. Sætte en helt ny dagsorden. Ja. Ej, den tror jeg, der er jeg fan, det har jeg aldrig tænkt over. Det er en rigtig god idé. Ja, det er en super god idé, og det er virkelig effektivt, og man kan bruge det i rigtig mange, altså ikke kun i forhold til kærester, men man kan bruge det til rigtig, rigtig mange ting. Ja. Så det er i hvert fald også en ting, man kan gøre. Wow. Ja. Og det skal man give sig god tid, det her. Til. Og det skal man. Alt det kan jeg jo forstå. Det skal man. Det kan jeg virkelig forstå, det her. Det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Og så, når man har gjort det her, sit brevskriveri, sine lister og sit brevskriveri, så er det der, hvor man faktisk er parat til at åbne døren. Så er det der, fordi det er jo rigtig vigtigt, at inden man går videre til et nyt parforhold, så er det jo sindssygt vigtigt, at man får healet sit hjerte, sådan, så man er parat til. Fordi det, der jo ofte sker, man kan sige, at healingsprocessen er fuldstændig det samme for mænd og kvinder, fordi hjertet kender ikke forskel på, om man er en mand eller kvinde. Nej. Man kan sige, at de udfordringer, der kommer bagefter, adfærdsmæssigt. Præcis, ja, adfærdsmæssigt. Det er forskelligt for. Det er forskelligt. Men hvad er forskellen på mænd og kvinder? Jamen, mænd, der er meget ulykkelige efter et parforhold. Jamen, man kan sige, hvad det hedder, oftest, så er der, eller der er i hvert fald rigtig, rigtig mange mænd, der har tendens til at styrte ud og finde en ny kvinde forholdsvis hurtigt, og gå ind i et parforhold forholdsvis hurtigt, hvor det er en helt store forelskelse, og de er på, og måske bliver forlovet eller gift, eller forholdsvis meget hurtigt. Ja, meget hurtigt. Og det, der så nogle gange sker efter sådan et halvt års tid, og sådan noget, det er, at han vågner op og finder ud af, at hun var måske faktisk slet ikke så speciel, som han troede i første omgang. Og så kan han stå og tænke der, det er måske ikke lige det her alligevel. Og kvinder. Og det er derfor, at kvinder tit siger til hinanden, når der er nye partnere, så siger vi til hinanden, tror du ikke, han er kommet lidt hurtigt ud af sit parforhold? Eller er han klar til det nu? Vi må have indlejret en eller anden grundlæggende oplevelse af, at det også godt kan gå for stærkt. Det kan det. Og det er ikke alle mænd, der selv lige er klar over, at de måske er i gang med en fortrængningsproces for at komme over den smerte, de stod med. Nej. Men kvinder derimod, de har tendens til at have svært ved at have tillid til en ny partner. Ja. Så det der med at skulle lukke en ny partner ind i sit liv. Hvis hjertet er såret. Præcis, og det er derfor, det også er så vigtigt, at vi sørger for, at vi har et fuldstændig åbent hjerte, når vi står over for en potentiel ny partner. Fordi hvis vores hjerte ikke er åbent, så er vi heller ikke den autentiske jeg. Og det, der jo nogle gange sker, når vi ikke er den autentiske jeg, det er, at vi kan løbe ind i nogle gange også i de samme typer mænd, som vi måske tidligere har haft tendens til at finde eller være sammen med. Og så, og det, nogle gange er det ikke den vej, vi ønsker. Nogle gange så vil vi gerne skifte retning, men så handler det altså om, at vi tør at åbne vores hjerte fuldstændigt op og
at have den her tillid med. Men det er jo faktisk noget, der kræver en beslutning. Og der var du også inde på tidligere, der er jo nogle kvinder, der efter et såret hjerte, kaster al deres kærlighed over på børnene, hunden, veninden, naboerne, familien. Og så bliver de i det rum der. Og nogle af dem bliver jo i rummet hele resten af deres liv. Ja, og det er jo fordi, man er bange for at blive såret. En gang til. Men man er simpelthen nødt til at også ikke at trække alle sine erfaringer med fra et forhold til et andet. Fordi det, der sker, hvis du går ind i et nyt parforhold, uden du har healet dit hjerte, så vil der ofte ske det, at når du så møder en, du bliver rigtig glad for, så sker der det, at så åbner du op for rygsækken, kan man sige, og følelserne kommer op. Og hvis du ikke har fået bearbejdet og fået arbejdet med de følelser, så er det dem, der vil komme til overfladen. Så de negative følelser, du har haft med tidligere for et andet forhold, de vil simpelthen komme op i det her forhold, hvor du i virkeligheden burde være et helt andet sted og have tillid til den person. Så det bliver jo på en eller anden måde tit og ofte en selvopfyldende profeti. Ja. At man tager følelserne med, og man tager bitterheden med, og man tager følelsen af at være svigtet med, og hvis det drejer sig om en sag omkring utroskab, så kigger man jo på sin nye partner, eller er der en fare for, at man kan kigge på sin partner som potentielt utro, som om, at det er en del af alle mænds adfærd. Ja. Og det er den rygsæk, der skal være pakket ned. Så vi bliver nødt til at møde hinanden fuldstændig som frie mennesker. Nøgne mennesker, faktisk. Ja, det er vi nødt til. Emotionelt lidt nyfødte, selvom vi har noget med i bagagen. Ja, og selvfølgelig er jeg godt klar over, eller man bare ikke kan blotte sig og åbne sit hjerte fuldstændig efter første gang, man er på en date. Det skal man jo ikke. Man skal jo åbne det gradvist, men man skal være villig til at kunne tro på, at det her det faktisk kan føre til noget godt. For ellers kan du ikke åbne dit hjerte. Og så må man lave et lille mantra i forløbet, som eksempelvis kunne hedde: denne nye mand, han er helt sin egen, der er ingen som ham, han er helt enestående, han er i sit eget univers, han har sit eget adfærd, han har sit, sådan så det ikke er en eller anden generalisering af alle de mænd, man har kendt, som bliver, som man pludselig... Men jeg vil sige, hvis man går de steps igennem, som vi jo har snakket om nu her, så er der jo altså ret store gode chancer for, at man virkelig godt kan få healet sit hjerte. Og jeg vil også sige, en anden ting, som er rigtig godt, det er altid at få noget hjælp, få noget professionel hjælp til at få bearbejdet de her følelser, for det kan være svært at sidde i alene. Og en anden ting er også at være sammen med andre mennesker, som der har prøvet de samme ting. Og det gælder jo i virkeligheden hvad som helst. Men at kunne få den her forståelse for andre af, hvad er det i virkeligheden, at man går igennem, ikke? Igennem healingsprocessen. Det er rigtigt. Ja. Men du har jo en del klienter også, som kommer med et såret hjerte. Nu er dit website ligger her nedenunder, eller i forbindelse med den her video. Jeg tror, det er ovenover videoen, det ligger, når man ser den her video. Så der kan du gå ind, hvis du er interesseret i at få lidt guidance, lidt hjælp. Jeg har sådan jeg har sådan en lille fanden i voldsked. Altså, når jeg først er kommet forbi Campari'en, så bliver jeg jo sådan lidt, jeg skal eddermame blive den lækreste kvinde i den her verden her. Han skal godt nok komme til at ærge sig hele resten af livet over, at han i den grad har kastet guldet væk. Så jeg gør faktisk, hvad jeg kan for at få et rigtig godt liv. Jeg gør ting, der gør mig glad. Jeg er glad for at gå på museer, jeg hører musik, jeg tager ud og rejse, jeg gør noget for mig til at le meget og grine meget, og jeg går op i mit udseende, og jeg passer min krop, og jeg spiser sundt, og jeg tæpper mig altid på kilo, fordi jeg ligesom virkelig, og det der så sker, det er jo, at jeg bliver lykkelig. Jeg har en historie med en veninde, som blev forladt af sin mand på en meget dramatisk måde. Han blev faktisk gift med sin nye kærlighed efter 20-30 år. Han blev gift med sin nye kærlighed 3 måneder efter. En lynskilsmisse, og så var han gift med en meget yngre kvinde, ganske få måneder efter. Og hun lå simpelthen og kastede op i en spand i sit soveværelse. Det kan jeg huske, da det hele skete. Men hun gik ud og gjorde det her. Hun købte sådan en pelskrav, hun aldrig nogensinde havde, som var sådan lidt ekscentrisk, sådan en stor grøn en, som hun tog rundt om halsen, og hun så fantastisk ud. Og hun fik det så godt, og vi havde faktisk en plan om, at hun skulle have sin mand tilbage. Det var det, der var hendes plan. Ja. Men det, der skete, det var, at hun simpelthen fik det så godt. Ja.
Så da der var gået et års tid, så havde hun et så fantastisk liv, og fik så i øvrigt en ny fantastisk mand. Og hun husker tilbage, og det er jo sådan helt, hun husker tilbage på den her periode, som en af hendes mest strålende og lysende øjeblikke i sit liv. Ja. Når man først er kommet på den anden side. Når man først, men det er også, mange gange er det et bevidst valg. Ja, men det er det. Så du, der lytter med, skal også være, når du er færdig med de her processer, som Frederikke, hun har beskrevet så smukt, så skal du også træffe det valg, og så skal du også i virkeligheden være god ved dig selv og nyde livet. Ja, og det, jeg vil også vil sige, det er jo det her med, at vi kan godt gøre os selv lykkelige, som du siger her. Ikke? Fordi en mand eller en kvinde for den sags skyld, er jo kun toppen af kransekagen. Det er jo kun desserten. Ikke? De skal gøre os lykkelige. Ja, vi skal selv sørge for, at vi er lykkelige og glade for vores liv. Ikke? Ja. Det er jo altså kun toppen af det, der gør det lidt sjovere. Det skal selvfølgelig også være der. Ja. Og så skal vi lige huske, at det er ikke bare noget, man gør. Det er hårdt arbejde. Det er det. Og de første mange gange, hvor man står op i sin morgenkåbe og bare har lyst til at tage hul på Mandy en gang til, så er det der, hvor man skal sætte noget andet musik på. Ja. Så der kommer en dag, hvor der skal sættes noget andet musik på. Det gør der. Og det kan faktisk godt være svært. Det kan det. Et lille tip til, hvad man også kan gøre, det er, at hvis man er meget fokuseret på, at det for eksempel er din ekskærestes kærlighed, du savner, længtes efter. Hvis du holder fast i den tanke og de følelser hele tiden, så skal man bare vide, så er man så fokuseret på det, så man ikke ser den kærlighed, der kan være hele vejen omkring en. Nej. Så det, man kan gøre i stedet for, det er at sige til sig selv, at man ikke har brug for deres kærlighed, men at man har brug for kærlighed generelt. Ja. Fordi så flytter du dit fokus over fra den person af og hen på dig selv. Og så vil du være i stand til at kunne åbne op for den kærlighed, der ellers vil vise sig rundt om dig. For når du holder fast i en kærlighed, som du måske ikke kan få, og som slet ikke er tilbagevendende, så begynder man bare at hige endnu mere efter det her kærlighed. Ikke? Så lige så snart man giver slip her, og bare erkender, jamen jeg har sådan set brug for kærlighed alle mulige andre steder fra i mit liv, så åbner man op for noget helt andet. Ja. Altså det er der, jeg bruger mine bønner jo. Ja. Og mine manifestationer. Det er der, jeg siger, jeg er hel. Jeg er kærlighed. Jeg har det der. Jeg messer det nærmest mange gange om dagen. Ja. Og på et eller andet tidspunkt, så sker der også neurologisk set det, at min hjerne jo simpelthen begynder at lytte til, hvad jeg siger. Præcis. Og rette ind. Ja. Så der opstår en oplevelse af fredfyldt lykke og tilpashed. Så vi bliver nødt til at sige de rigtige ting. Fordi at hvis vi ikke siger de rigtige ting om os selv og til os selv, og tænker de rigtige ting om os selv, så er vi faktisk på, så forstår vi ikke budskabet. Nej, og det er jo det, der er så smart ved hjernen, det er jo, at den tror på det, vi siger. Ja. Okay? Så hvad er det? Du får altid ret. Ja. Så hvad er det, du gerne vil have ret i? Ja. Er du parat til at blive elsket? Er du parat til at finde en kærlighed, der måske skal vare hele resten af livet, eller i hvert fald være god for dig et langt stykke tid? Er du parat til det? For du er parat til det, så skal du fortælle dig selv, at du er det igen og igen og igen og igen. Yes. Ja. Der er noget, vi lige skal huske at sige, inden vi slutter af. Ja. Du har en Venusmesse. Ja, jeg har. Hvad er en Venusmesse, Frederik? En Venusmesse, jamen det er faktisk en kvindemesse. Ja. Og det er ikke, fordi jeg ikke synes, at mænd og kvinder er lige meget værd. Nej. Men det er, fordi at jeg har arbejdet rigtig meget med kvinder. Og jeg har lavet den her messe, fordi at rigtig mange kvinder, de har tendens til at sammenligne sig med andre. De har tendens til at se alt for meget på de sociale medier, og det gør faktisk nogle gange, at jeg oplever, at mange kvinder de trækker sig, de bliver en smule ensomme, og det er også dårligt for deres selvværd og deres selvtillid. Så jeg har lavet den her messe. På Frederiksberg? Ja, på Frederiksberg i Kodanhuset, som handler om, at vi skal være den mest autentiske jeg. Det handler om, at vi skal blive den bedste udgave af os selv. Det handler om noget søstersind, om at vi skal hæppe på hinanden, frem for at tale hinanden ned. Vi skal være der for hinanden og gøre noget godt, så vi slår dørene op for 1.500 kvinder. Wow. Den 30. i 10. inde på Frederiksberg. 30. i 10. 2021, fordi den her video kan jo godt leve langt ud i fremtiden. Den kan godt blive set om mange år. Det er rigtigt, men det er lige om lidt. Så hvis du ser den lige her i de her dage i slutningen af oktober 2021, så har du mulighed for at deltage i den her messe, og der ligger et link her i teksten til den. Og der er både foredrag og talks og alt muligt andet. Så jeg synes, det er sådan et godt initiativ. Tak. Virkelig et godt initiativ. Tillykke med det. Tak. Det skal nok blive en stor succes. Men ellers, hvis I ser den her video langt ude i fremtiden, så er jeg sikker på, at Frederikkes
website, det stadigvæk er åbent, og Frederikke, hun er parat til at tage dig lidt i hånden, hvis du har et såret hjerte. Ja. Det er godt at vide. Ja. Har vi noget som helst andet, den der store seddel her, du har lavet? Jamen, der er jo masser af ting at tage fat på, kan jeg sige. Ja. Men, Tror du ikke, at vi har nået det hele? jeg tænker faktisk, vi er sådan rimelig Ja. godt rundt om, hvad vi lige havde planlagt. Ja, og ellers så må I gerne stille et spørgsmål hernede, Meget fordi velkommen. Frederikke, hun holder øje med feedet her, med alle kommentarerne, så det kan være, at der måske lige er spørgsmål, der kan svares på relativt kort. Yes. Så held og lykke, og husk nu, at et hjerte kan blive helet, og at det, der er allermest smertefuldt, det kan blive en læring og en erfaring, Ja. og du kan jo risikere at få det, du ikke vidste, du gerne ville have, Ja. og ham eller hende venter måske et sted ikke ret langt fra, hvor du er netop nu. Yes. Du er næsten som i en biograf i nærheden af dig, hvem ved. Tusind tak til dig, Frederik. Tusind tak, Pernille, fordi jeg måtte komme. Vi ses en anden god gang Det gør vi. her i Hundested. Ja. Det er godt. Tak fordi I kiggede med.